Thomas Frank, en 2-1-sejr her i Aarhus over AGF. Hvad er din umiddelbare reaktion på det? Altid dejligt at vinde. Jeg er tilfreds med flere ting. Et, jeg synes, vores offensive spil var markant bedre i dag. Vi har slidt med det i nogle kampe, eller faktisk en del kampe. Arbejder hårdt for det, gutterne arbejder rigtig hårdt for det på træningsbanen og forbereder sig til kampene. Men i dag får vi både flyttet bolden hurtigt, vi får fundet rummene bedre. Vi får troet både i bagrummet og mellemrummet, og egentlig også på siderne. Og så får vi skabt de her, jeg tror vi tæller 7 store chancer, inklusive målene, plus nogle andre store muligheder. Så vi føler, at vi er sådan lidt konstant farlige hele tiden. Så det er jeg rigtig tilfreds med. Så er jeg tilfreds med, at vi udviser en af vores værdier, teamwork, som vi snakker om. Der snakker vi meget om, at fodbold det er game of mistakes. Der bliver lavet fejl rigtig mange gange, og så laver vi en fejl i holdet, og de scorer til 1-0. Og så skal man jo reparere som hold, og så løber man mange meter fra hinanden, så spiller man endnu hurtigere, så får man kreeret de chancer, vundet de dueller, og så vinder vi 2-1. Så det er jo den bedste måde at svare tilbage på en fejl. Så det er jeg ekstremt tilfreds med. Og så selvfølgelig også at være bagud 1-0 og komme op på 2-1, det viser rigtig god moral. Så mange ting at tage med, og nu skal jeg lige sunde mig og se kampen, og så arbejder vi hårdt videre mod Vestjylland på søndag. Og så lige en sidste ting. Vi er også inde på det sidste kamp mod sønderjyske Andrew Julesager, som også var måske kampens bedste der. Han leverer igen en overbevisende præstation. Jeg vil nødt til at spørge dig, om du ikke vil sætte det på ham i dag. Skal jeg rose ham? Ja. Ja, han er god, ikke? Knækken der, det er han. Han er rigtig god. Han bliver kun bedre. Jamen, Andrew fortjener alle mulige ros. Berettiget har vist det der med, at først får man et spil til starten af sæsonen, så kommer han lidt ind og ud, og det er egentlig okay. Og så kommer tilbage og leverer nogle okay præstationer i slutningen af året. Og så træner han egentlig fornuftigt i opstarten, får ikke rigtig bid, og der er hård konkurrence, og det er hårdt for ham. Der er den her konkurrence, og der er nogle andre spillere, der kommer ind før ham, og han kan ikke helt forstå det, og så alligevel kan han godt forstå det, men det er bare hårdt. Sådan er der ved ung spiller, uanset hvad, og så klare den der modgang, og hele tiden skulle komme over det. Og det har han gjort flot, trænet godt, målrettet, dedikeret, og nu har han så fået sin berettigede spilletid og præsterer og ligger på kamp for kamp. Og en fantastisk kasse, og han var en konstant trussel i dag. Altså, det var jo kampens største nydelse sammen med Kalle derinde.